Her i venstre side vil jeg bare lave nogle løse streger. Jeg lægger blyanten helt ned igen, og så laver jeg sådan nogle løse streger, hvor jeg ikke trykker hårdt. Og jo længere jeg kommer hen, jo højere laver jeg de her streger, altså jo længere bliver stregerne. Og det her, det skal egentlig bare ligne noget, der er langt ude i baggrunden, nogle træer. Så det skal egentlig bare ligne sådan lidt et omrids af nogle træer. Det bliver ikke noget, der sådan er særligt detaljeret. Og nu går jeg lige ned og arbejder videre lidt på græsset her. Men vi skal nok vende tilbage til det oppe i baggrunden, det der skal ligne nogle træer langt væk i det fjerne. Så her, der gør jeg det lidt mørkere for neden igen. Og nu er vi altså ret langt væk i billedet, så jeg laver kun lige sådan nogle steder herinde, hvor det er lidt mørkere, så det kommer til at se ud, som om der er lidt forskellige form heromme. Så det ligner noget skov langt væk. Og husk, I kan bare sætte de her mørke steder, sådan lidt tilfældige steder. Jeg laver også lidt, der kan ligne lidt nogle stammer her, der går lidt opad. Men jeg gør ikke så meget ud af det. For det skal egentlig bare ligne sådan lidt en silhuet dernede. Så arbejder jeg videre på græsset. Og på åen her. Og når jeg laver stregerne ved åen, så følger jeg selvfølgelig de linjer, der er. Og de går sådan igennem billedet her. Og jeg tegner meget løst. Jeg vil lige zoome ud, så I kan se det hele, hvordan det ser ud sammen. Her foran, der er vi jo tættest på. Det vil sige, når vi kigger på billedet, så ser det her ud, som om det er forgrunden, hvor vi kigger indad mod træerne. Så der laver jeg græsstråene ret høje. De er meget mere høje end de andre græsstrå, og det er fordi, nu er vi tæt på. Og igen, de er lodrette og sådan lidt skæve. Lidt skæve til den ene side, lidt skæve til den anden. Sådan. Så ligner det lidt bedre græs. Retter lidt op på min å i formen. Og husk, jeres å behøver slet ikke at have præcis samme form. Bare det sådan lidt af nogenlunde derhen af. Så er det rigtig fint. Så går jeg over til den anden bred. Og også laver græs. Så vi kan se, hvor kanten af åen er. Og der er de selvfølgelig ikke så lange som helt foran, og de er heller ikke så korte, så der er helt bagved, for de her, de ligger sådan lidt i midten. Og så laver jeg også den mørke kant ud til vandet, så man ligesom får det afgrænset, kalder man det. Og her, der laver jeg nogle små græsstrå. Der kan nemlig også være forskel i længden på græsset, så selvom de er rimelig tæt på, kan de jo godt være korte. Men jeg laver altså sådan en mørk kant hele tiden ned mod vandet. Og her der laver jeg sådan nogle lidt tjuskede streger, der sådan går lidt forskellige retninger. Så det skal egentlig også bare ligne sådan noget kant af den her å. Med noget planteværk af en art. Men det er ikke noget, jeg laver sådan detaljer på. Der er egentlig ikke så mange detaljer på det her billede. Så det er jo ikke sådan et fint billede, hvor man sidder og laver alle detaljerne, så det ligner præcist. Det her det er, hvor vi laver nogle lidt grove streger, og så ser det bare rigtig godt ud. Og vi sørger for os, at stregerne er i lidt forskellige retninger. Jeg laver lidt streger ud her med de her sådan buede linjer, som går lidt ud på de her marker eller enge, eller hvad det nu er. Jeg vil sige, det er nok enge. Jeg laver lige lidt streger ind her, det giver lidt mere form, og så ser det bare lidt bedre ud. Nu vil jeg så gå op og så lige justere lidt på mine grantræer. Jeg vil lige gøre dem lidt højere, dem der er her, ude i venstre side af granskoven. Og det er fordi, at hernede i vandet, der vil jeg gerne lægge lidt skygge, som kommer fra grantræerne. Så de får også sådan lidt en spidsform hernede, fra det de 3 høje grantræer ude i den ene side, der ligesom spejler sig ned i vandet. Her kan I se. Så der laver jeg ret mørkt, så det ligner, at der kommer lidt skygge fra dem ned i vandet. Og så gør jeg faktisk også noget af vandet lidt mørkere nogle steder, og det gør jeg med sådan nogle vandrette linjer her. Men jeg gør det ikke sådan helt over hele åen. Jeg gør det nogle steder, laver nogle streger og lidt mørkere ude i siderne nogle af stederne. Så det ligner, at der er noget vand, der løber igennem her.
I kan måske huske, at jeg sagde i den tidligere video, at jeg vil fortryde det mørke, jeg lavede heroppe, så nu visker jeg lidt af det væk, for jeg synes, det blev for mørkt her. Og det er jo her, det her område, det er, hvor åen løber så langt væk nu, at vi ikke rigtig kan se mere af den. Og så laver jeg ellers bare små justeringer, det vil sige, at jeg gør det lidt mørkere her, og jeg vil gerne have det går lidt længere ned. Den skal være lidt tykkere, den her linje, og sådan lidt mere grov. Så det ligner granskovens skygger. Så arbejder jeg lidt videre herover. Jeg samler det her område lidt mere ved at lave sådan lidt nogle cirkler rundt. For at gøre det sådan lidt mere samlet, at det ligner mere en silhuet af det her, der er langt væk, som skal også ligne nogle træer langt væk i de fjerne. Og så lidt streger her vandret, for at give sådan lidt form til den her mark eller eng. Og nu skal vi også have lidt flere planter på, fordi ellers ser det lidt kedeligt ud her. Så nu prøver jeg bare at lave sådan nogle linjer, sådan lidt forskellige linjer her, hvor der er et lille indhak. For jeg vil lave sådan en lille bakke nu, hvor der skal være nogle planter, noget gevækst, som er sådan lidt utydeligt. Og det, her der laver vi sådan lidt tjuskede streger, kalder jeg dem. Det vil sige, at de skal ikke være fine i det, de skal bare være lidt grove og stikke lidt til siden. Både den ene side og den anden side. Kan I se her, jeg gør dem lidt på kryds også. Og så langsomt så bygger jeg det sådan lidt opad i nogle spidser, nogle forskellige steder her. For det skal ligne sådan noget buskads. Og I kan se, at jeg har tegnet busken derovre i venstre side færdig, og noget højt græs foran, og jeg laver også noget højt græs her. Fordi sådan en mark eller en vild eng ved sådan her, det har nogle forskellige længder græs. Og det er jo igen bare lodrette streger op og ned, som går ind nogle af stederne, og som også går lidt til den ene og den anden side. Sådan lidt ujævnt må det gerne være. Det skal ikke være sådan helt perfekt og præcist. Jo mere løst de kan lave det, jo finere ser det faktisk ud. Hernede laver jeg lidt mindre græsstrå. Og så herover der vil jeg begynde at lave sådan et område, som skal også se sådan lidt vildt ud. Så jeg laver de her linjer, kan I se, i forskellige retninger. Så prøv at lave nogle lidt større linjer i forskellige retninger. Det skal også bare ligne sådan nogle planter, lidt gevækst her igen. Det kan være store, grove græsstrå eller noget ukrudt, eller hvad det nu kan være. Det skal ikke være præcist. I kan se, at jeg laver bare i forskellige retninger. Jeg går lidt frem. Så prøv jeg frem med det her, og det behøver ikke at ligne det, jeg laver præcist. Bare I får lavet nogle streger sådan lidt på tværs af hinanden nærmest, så kommer det til at se godt ud. Lidt længere op laver jeg også lige de her streger, så der kommer lidt i hele billedet, der ikke bliver for bart. Og så giver jeg det lidt mørkere steder. Nogle af områderne her bliver lidt mørkere. Og I kan se, jeg har jo egentlig bare tegnet streger, men det ligner faktisk, at der vokser noget. Her laver jeg bitte små streger lodret, altså op og ned. Og det skal ligne græs langt væk i det fjerne. For nu er det meget langt væk, så er det bitte små streger. Og så nu har vi både i venstre side og i højre side har vi, vi har busken i venstre side, og så de der ukrudt i højre side. Og selvom det egentlig bare er streger og kruseduller, så ligner det jo noget. Det ligner jo en slags plante af en art. Og samme gælder grantræerne. Det er jo egentlig også bare nogle streger, der ligger vandret, som er bredere for neden og smallere for oven. Lige nu laver jeg bare sådan nogle fine justeringer, hvor jeg gør det mørkere nogle steder og laver lidt flere streger, og det skal I også bare gøre. Ret jeres billede lidt til. Husk, det behøver ikke at ligne mit præcist. Det må også gerne se helt anderledes ud. Heroppe, der laver jeg lige lidt himmel. Og det skal være sådan lidt som om der er nogle skygger eller måske lidt farve på himlen, fordi solen måske er ved at gå ned eller stå op. Og dem lader jeg gå i forskellige retninger, kan I se. Nogle mod venstre og nogle mod højre. Og jeg gør det meget løst, så der ikke kommer særlig meget bly på. Så lidt lange streger, men også nogle
bitte små streger, der tilsammen bliver lange. Så kan I se dem her, at de går i hver sin retning, ligesom solstråler. Og så er I faktisk færdige med det her flotte landskabsmaleri. I er super seje, at I øver, og I skal bare arbejde videre med det her billede, indtil I synes, det er ligesom det skal være. Men husk, det skal ikke være perfekt, det skal bare se godt ud, og I skal være glade for det, I har lavet, og så skal I synes, det er sjovt at tegne. Det er det aller vigtigste. Hvis I ikke synes, det er sjovt, så læg det lidt til siden og vend tilbage til det på et andet tidspunkt. Super godt tegnearbejde. Vi tegnes ved.